Ærø Kommune kom ud af 2017 med et større overskud end forventet. Kommunens årsregnskab viser, at 2017 endte med et overskud på 30,5 millioner kroner, hvilket er næsten 11 millioner kroner mere end det oprindeligt budgetterede overskud på 19,7 millioner kroner. Et resultat, som ledelsen kalder meget tilfredsstillende, ligesom kommunens økonomi ved udgangen af 2017 betegnes som sund og robust. Af årsberetningen fremgår det desuden, at der i 2017 blev født 40 børn på Ærø mod kun 13 året før. Samlet set med både fødsler og dødsfald samt til- og fraflytninger steg kommunens befolkningstal dog kun med én person i 2017, efter et fald på 113 personer i 2016. Og netop befolkningstallets udvikling bliver en af kommunens store udfordringer de kommende år. Derfor er Ærø Kommune i gang med at udarbejde en erhvervsplan, som skal styrke indsatsen med at skabe arbejdspladser, der kan føre til øget bosætning på øen, hedder det i årsberetningen. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.